skal fandme have noget af visen derhjemme. Det var godt, det sagde til dig, var. Nu kan du ikke stoppe igen. Nej. Var 92. Det fordammer jo hurtigt af i sådan et rum som det her. Ja, det gør det nemlig. Okay. Jeg skulle lige længere tilbage. Tilbage. Hvad? Tilbage. Nå, okay. Nej, tilbage til billedet. Nå, okay. Det er der på 16. Ja, jo, så ser jeg svaret forskelligt. Jeg har ret til. Klart og tydeligt, det er klart tydeligt. Efter en hel dækning. Er du færdig? Ja, den var færdig. Det er slut. Nu får du ikke flere film på den blik der. Hvor er der lidt igen at gøre med. Ja, ja.